det her, det er det, der sker, når man fucker med KMOI. Se med. Hjalmar, du stjal vores video-idé, fordi at du kunne ikke få nogen til at le. Og der er ikke nogen piger, som du kan give dig del. Læg dig. Hjalmar, så tror jeg, at du har fedt hår. Men det ligner bare en gammel mands inderlov. Du ved, hans pubes hår. Hjalmar, jeg tror, at du har fedt tøj. Men det ligner, du er faldet i noget hestemøg. Og du tror, du har fede sko. Men den eneste pige, du kan få, er en ho. 3, 2. Hjalmar, du ved godt, du er akavet. Og du ved også godt, du ikke er begavet. Du ligner en gris. Og dit tøj bliver købt for en lav pris. Du har 30k subs, men du får kun views på grund af, at du venner med Julie og ham der Markus. Du ved det sandt nemlig. Det er rigtigt.